Den arabiske kiosk, mand. Goddag. Goddag! Har du det fedt? Ja, jeg har det fedt. Ja, ved du godt, de der chokolader, du i en pakke? Ja, de ligger der og skal skynde dig. Slap af, mand! Og det kan... Hvad er det? Jeg smutter nu. Vi ses. De der dumme pakistaner, mand. De tror, de kan lege med mig. Jeg så det, en pakistaner, der løber. Han havde næseblod og alt det der. Det var... Han var ikke ved den der ølkant. Den der ved lige ved de der chokolader. Der du i en pakke. Nå, okay, så. Jeg vil gerne have en bajer, du ved. De ligger derovre. Nej, ikke sådan nogle tuborg, dårlige tuborg. Og det kan... De er fra India. Hvad siger du? De er fra India, så det kan... Du kan lade ikke. Så du ud. Jamen, jeg vil have en... Den arabiske købmandskiosk. Part 2. Jeg vil have en bajer, du ved. Jamen, du kan ikke få bajer, mand. De var alt for dårlige, mand. Køb dog en tuborg. Nej, man, jeg gider ikke have den dårlige bajer, man. Og det kan... Og det kan... Hvad laver du? Din sindssyge mand. Vi ses. De der dumme danskere, de tror, de kan lege med mig. Ligesom de der... Hej, Salam alaikum, habibi. Habibi, du skal ikke have mig, Habibi. Jeg er en mand. Kom nu. Jeg siger bare habibi, man. Ja, kom nu, kom nu. Jeg vil have en cola. Tak. 2 liter cola. Hvad siger? Vi er på din lytte. Yes. Jeg vil have... Pakistan, den arabiske købmandskiosk. Part 3. Du kan ikke bare sige, at jeg får 2 liter cola. Og det kan jeg skyde det ned nu. Okay? Så det kan... Slå mig ned, det kan du jo ikke. Du kan ikke slå mig ned. Og det kan... Det var noget blod. Og det kan blive den dumme gutte ned. Okay, men... Der er mange gutter. Kom nu. Men der er mange gutter nede i... Jeg kan ikke plads til flere. Ja, det kan sgu vi skal lukke varerne, så skal du... Okay. Hvad fanden er det, jeg har gjort med jorden? Helt ærligt. Ja, jeg skal lige have en cola, du ved. Fuck you, nigga, too.